kommer lige ud for Elgiganten af. Jeg kører videokamera. Og ja, der så jeg sgu en fyr, ham du har modet over. En ekspedient med hestehale. Det er ikke lige mig. Var det hestehale? Ja, en hestehale, ja. Nørre eller LA-hestehale? Hvor lang var den? Sådan her. Det er nørt. Ja, det er nørt hestehale. Ja, LA-hestehale, den er sådan her. Ja, det er sådan. Så det er LA. Så er du LA, så er du nørt. LA. LA, nørt. LA, nørt.